Her tester jeg en Huawei 5G router. Og det grønne betyder, at der er et godt signal. Og jeg har sat en antenne på. Det kan man på den der router, jeg har her. Og min første test, så fik jeg 233 megabit. Uploaden er ikke så god, men okay, okay, nu har det ikke så okay. Jeg tænker, jeg kan nok få en bedre en. Men det var første test. Her tester jeg 5G-routeren indenfor, uden ekstern. Den viser stadig grønne prikker, som skal være et godt signal. Det her, det er, hvor 5G-routeren er indenfor, uden ekstern antenner. Så siger pingen er højere, uploaden er højere. Mærkeligt, men ja. Downloaden er betydeligt lavere. Og her testes der med to udendørs runde antenner, som jeg skriver i beskrivelsen, hvad det hedder. Og her testes der med nogle 4G antenner, jeg har siddende. Og der kan I se, de, ja, det er ikke så godt. Vi har lige testet nogle eksterne antenne. Uploaden, den kører stadig, det der 5-6 stykker. Penge 10 og så 296 download, så det er rigtig godt. Inden på TDC's dæknings hjemmeside, der kan man se, hvordan ens dækning er i ens område. I vores område, der siger den, at 5G er 100-200 megabit. Den står på udendørs, så indendørs, det er nok en fejl for deres side. Så det passer meget godt.